En flydende ø, støbt i beton, 9 containere og 12 studieboliger. Den første Urban Rigger ligger nu ved Refshaleøen i København. Et flydende minisamfund skabt af Bjarke Ingels Group, Udvikling Danmark, Danfoss, Miele, Hanwha Qcells og Grundfos. De enkelte boliger, selvom at de er meget kompakte, så skal man se, så har de udsigt ud over havnen, så har de en fælles tagterrasse. En af containerne er hele taget indrettet med solceller, og så har de i virkeligheden direkte bademulighed. Altså de kan dels hoppe ud af vinduet i det rene vand, som vi har her i Københavns Havn, og så er der også stiger ind til det fælles gårdrum. I de 5 år eller 6 år, du er studerende, så har du muligheden for at bo federe, end du måske nogensinde kommer til i resten af dit liv. Det er denne mand, Kim Loudrup, der fik ideen til de flydende containere for 3 år siden. Prøv at se spejlbilledet, når du kigger ind i badeværelset. Han ville finde en bæredygtig løsning på boligproblemerne i store byer. Vi skaber boliger, som fungerer en lille smule som IT-systemer. Det her er version 1.0. Og så laver vi en upgrade på den næste, og sådan bliver vi ved med at lave upgrade, så vi får de seneste udviklingsprodukter for vores partnere, og hele tiden er i tæt dialog med at få de bedste ting og det mest optimerede med ombord, således at det kan blive endnu mere bæredygtigt, og det kan blive endnu bedre at bo i for de unge mennesker. Budet på fremtidens husbåd vejer i alt 650 tons. Så selvom den er flydende, siger konstruktørerne, at den kan klare de værste bølgeskvulp. Selve containerne har været mindst 50 gange rundt om jorden, inden de blev shinet op og malet i den karakteristiske lyseblå farve fra de gamle fiskekuttere. Men det er sådan lidt mere designeragtigt. Indeni er den spækket med moderne løsninger, der håndterer vand, varme, køling og spildevand på den mest bæredygtige måde. Målet har været at sætte nye standarder for kreative, miljøvenlige og til en vis grad selvforsynende boliger. Generelt er det gennemtænkt, så det skal belaste så lidt som muligt, både miljø og havet omkring, hvor ellers så fik man nok ikke lov til at ligge i Göteborg eller København. Plus at der er tænkt bæredygtighed ind, så man får så meget som muligt via solenergi, og så belastning og energiforbrug bliver så lille som muligt, og der spiller vores pumper jo også en rolle og kan bidrage til det. Konsortiet bag Urban Rigger har netop vundet den første større ordre på et flydende samfund til 300 studerende i Göteborg. Og det er kun begyndelsen, mener partnerne. Det er selvfølgelig prototypen. Den skal vi nu ligesom have lært så meget af som overhovedet muligt. Og skal man sige, så næste batch, om det er 1,1 eller 2,0, som kommer op i Göteborg, vil jo allerede være ret højt udviklet og måske effektiviseret og rationaliseret og distilleret ud i et produkt, som er måske endnu federe end den Urban Rigger, vi har her. Og hvis man så tænker på, at det her det kunne komme op og flyve, eller sejle, skulle man måske nærmere sige, så om man siger, at man kan lave sådan i størrelsesorden 100 enheder som den her om året, og begynder at regne sådan, så er det faktisk et temmelig stort potentiale. For at kunne bo i en af disse containere skal man studere ved Københavns Universitet, men køen er lang. Urban Rigger har fået omkring 3.000 henvendelser.